Skat, det var da en smadret god idé. Så får jeg også meget mere plads i køkkenet. Ja, mor, men Clausen siger, at den der væg, den er bærende. Men I har da selv sat den op. Jo, men han siger, at jo længere tiden væk står, jo mere bærende bliver den. Bærende? Klaus! Der er mange gode undskyldninger, men prisen kan ikke være en af dem. Heller ikke, hvis du har lovet at fikse noget med en havestol til 398 eller foldehegn til 499. Hjem og fix lavpris byggemarked. Få det nu fikset.